Er du klar til at bryde dine vante tankemønstre? Når vi bruger tid på idéudvikling, ender vi ofte med en gentagelse af gamle perspektiver. De bedste idéer opstår ofte, når vi mindst venter det, på cyklen eller i badet. Men sådan behøver det ikke at være. Jeg tilbyder en ny tilgang, hvor vi løsner op, går ned i gear og kommer i en flow-tilstand. Her opstår magien. Mindre stress, færre tanker, men langt flere idéer. Jeg har udviklet en struktureret proces kaldet Flow State Innovation Coaching, hvor vi skaber plads til nye perspektiver, med udgangspunkt i hjernens naturlige hjernebølgetilstande og tænkemåder. Det betyder flere idéer, nye perspektiver med langt mindre energi, faciliteret i arbejdstiden, uden brug af cykelture eller brusebade. Jeg har en Ph.D. i strategi, erfaring fra ledelse i globale virksomheder. Jeg ved, hvad der virker. Og med en baggrund som eliteløber, freestyle rapper og passioneret tangodanser, kender jeg alt til flow. Vil du have boostet din kreativitet? Kontakt mig for en op til 3 timers session, der garanterer nye perspektiver. Ellers betaler du ikke. Skriv eller ring, og lad os komme i gang.